Yes, I får lige en video her med, hvordan man bruger scanneren og plotteren. Yes. Det første man gør, det er, at man tænder for computeren hernede. Og så er den tændt her, og så skal man beslutte sig for, om man vil bruge det ene eller andet. Og ved at gøre det, så skal man sætte kablet i den rigtige. Lige nu så sidder den i scanneren heroppe. Ja. Og så kan vi vise senere, hvordan man sætter den i plotteren. Men lige nu skal den bare sidde deroppe, hvis man skal scanne den. Yes. Så det er vigtigt at tænde scanneren her. Og så ellers så er der en... Jeg kan lige vise den her. Der er en knap her, man kan tænde for. Så den lyser. Så ved man. Yes. Så skal vi prøve at scanne et A4-papir her. Se om vi kan få det ind. Og ja. Og man skal selvfølgelig logge ind på computeren også, først og fremmest. Man kan gøre det med sin egen login, I har fået. Ellers så kan man bruge plotter-loginet her. Men så har man vist ikke direkte adgang til ens OneDrive i stifinderen. Men så kan man jo sende det til på mail, hvis man vil det. Men for at bruge scanneren her, så skal man gå efter at lægge det i midten. Og man skal lægge det med den korteste side indad. Altså på denne måde. Og så kan man bruge linjerne her, som sådan nogle hjælpelinjer. Fordi det handler om, at ja, det skal være i midten. Så jo større papir man har, jo sværere er det lidt lige at ramme. Men der er hjælpelinjer. Så nu lægger jeg den her ind, og så siger den bare snap, når man kommer tæt nok på. Forhåbentlig der, sagde den skulle snap. Og vi er sådan, ja, vi er faktisk lidt off. Jeg kan lige prøve igen. Sådan lige der. Så gør vi det sgu helt rigtigt. Yes, så kan man se, den siger A4 i begge sider. Der er også et par knapper herovre på scanneren, hvor man kan tage papiret frem og tilbage. Det er mest, når man lige har scannet, man kan bruge dem. Okay, for at komme ind på scanneren, så skal man ned på det lille røde ikon her. Next image. Man kan også søge efter det. Ja, skal vi prøve at gøre det. Den er, ja, next image. Den der. Det er scannerprogrammet. Bum. Og så skal vi bare trykke scan. Den er egentlig klar, hvad jeg forstår. Så ser vi, hvad der sker. Så går den lige stille igennem. Hvis nu man har en af de der gennemsigtige papirer, som vi jo skal have tegnet med på lysbordet, så kan det være et godt trick at lægge et hvidt ark under, for at den kommer til at fremstå tydeligere, når man scanner det. Ja, så har vi den her. Den er igennem, og den er så kommet ud på den anden side nu også. Og ved hjælp af knapperne her, så kan jeg spytte den ud, så den kan komme helt igennem. Så lander den på jorden. Det vil jeg godt høre. Ja. Så har vi filen her, og så kommer man over i file. Nej, men den er inde i billeder. Den gerne være gemt. Den er allerede gemt, bare ved at man har scannet den. Så man kan finde den inde i sin stifinder, og så inde i billeder. Så kan vi se, at den er kommet herop i stifinderen. Bum, vi kan lige åbne den. Det kan vi jo måske gøre i Adobe. Nej, ja, det kan man ikke. Vi åbner den bare normalt. Udskriv. Vi kan bare trykke udskriv, faktisk. Bare lige der, udskriv. Nemmere bliver det ikke. Yes, og så kan vi vælge, hvad for et papirstørrelse vi vil have. Hele muligheden her. Og vi vil prøve at printe det til A1, fordi det er det papir, vi har i plotteren. Kan vi se, gå ud til A1. Og ja, det kan man også lave om. Men nu må vi køre med det. Og er der så mere, vi skal gøre på den? Kvalitet. Måske Kvalitet, speed, quality. Vi vil have max quality. Ja, altså den der tilpas billedet skal ramme. Vi Yes. ser, så det er helt blankt nu. Det kan vi ikke lige svare på, hvorfor. Men det løser sig tit, når man lige tager den der væk. Okay, så vi tager den af? Ja, ellers så vender du et blankt stykke papir. Okay. Sådan. Er den så klar til vi prøver at printe? Ja. Yes. Så forventer vi, at den kommer ud som A1, men bare meget større i tekst. Yes. Den er jo så ikke klar til at udskrive. Det er jo en test, fordi vi har ikke tændt plotteren. Nå ja, det er godt. Det er... Det er det, den brokker sig over, kan man så se. Ja. Lige nu er kablet jo i scanneren, så vi trykker lige cancel, og så går vi herom. Der er blevet snydt. Ja. Til det kabel, der sidder her, som vi tager ud. Og så tager vi det ned til plotteren, og så sætter vi det i her. Næsten, ikke? Skal lige vende rigtigt. Sådan er. Alright. Så kommer den allerede med det samme. Er plotteren bare altid tændt? Har den en tændt knap? Udover den, der sidder her. Jeg tror bare, det er den, der sidder her.
Vi er så heldige, at den allerede den er har tændt. den der skjulte kontakt, ligesom scanneren. Ja. Så var det der. Okay. Ofte så den her skærm, der sidder på plotteren, den er også god. Den er god til at fortælle, hvis der er noget galt. Så skal man bare forsøge at følge de instrukser. Okay. Der fik vi også lige en preview. Yes. Vi skal lige huske at trykke print på previewet her. Det er den, der dukker op. Men så kan vi jo lige sikre os, at den ser godt ud til at starte med. Og den ser relativt godt ud, så vi håber på det bedste. Print. Så kan man høre, der er gang i maskineriet. Det kan godt lige tage lidt tid, men Ja. vi kan mindst se den her gang. Yes, så kom den ud der. I A1 størrelse. Så er vi altså gået fra en A4 til en A1. Hvis nu, at man har tegnet noget, som skulle være målfast, altså 1-1000, så er det jo vigtigt, at man vælger samme format i begge. Altså man putter en A0 ind og en A0 ud. Og så kræver det så, at man skifter papiret. Det kan være, at vi lige laver en video på det også. Men det gik i hvert fald her. Og det tror jeg er det, der var. Okay, så vil vi lige lave en video, hvor vi viser, hvordan man skifter papiret, hvis nu at vi ikke vil have A1, men en anden størrelse. Der starter med hernede. Nu har jeg lige snydt foran, men ellers er det denne her, det foregår på. Tryk på den, så kommer man ind på denne her menu, hvor man kan vælge. Vi vil jo have papiret ud, så vi siger remove paper. Ja tak. Så kan vi se, at maskinen ruller papiret op, så vi kan tage det ud. Og det gør vi bare ved at tage op her. Så kan vi åbne for låsen herover med lås på, og så kan den tages ud. Oj, 2 passe her. Så i hver ende er der sådan en funktion her, som man kan tage af. Og så kan man få den ud. Det skal man gøre i begge ender. Også der. Strips. Alright. Så lægger vi den væk. Så hvis man vil have en anden størrelse, så skulle man have taget det. Vi har så kun A1 her. Ellers de plejer at være over på en røde hylde der. Men der er helt tomt. Så nu sætter jeg bare en anden A1 på for demonstrationens grund. Det gør man på samme måde, som man tog den af. Strips. Sæt den anden i. Strips. Og så skal man lige have den lagt rigtigt i. Og det er med papirarket, der vender sådan der. Og så ned i maskinen oppefra. Så skal man sætte benene ind i rillen der. Og det er kun den her over. Den anden, den kører bare selv. Og så kan vi, faktisk lade den stå åben. I det beder den om. Igen så går vi herned på knappen for load. Og så siger vi roll paper. Og så begynder vi at få instruktioner for, hvordan man skal gøre. Så hvis man kan tyde den, så skal man bare gøre, som den siger. Men den siger, at vi bare skal putte papiret ned i maskinen. Så det skal herned i havnen, så vi kan se, at det kommer ud hernede, hvor man kan åbne. Og man kan godt lige hjælpe det lidt på vej. Den kom der. Yes, det er lidt besværligt. Og så trækker man det ellers bare ud. Igen skal have det helt ud over. Se noget af der. Strips. Luk den. Og så kan vi godt låse den her. Og lukke, hvis vi vil det. Ja, nu har vi så gjort det, som den beder om der. Så trykker vi OK. Og så skulle den gerne kunne finde ud af resten herfra. Nå ja, okay, den spørger om vi stadig på plain paper. Jeg tror bare det er keep settings. Det er bare OK. Og så skal den have lidt tid. Man kan se, at den begynder at bevæge på papiret. Ja. Frem og tilbage. Så finder den ud af det. Lige kalibrere. Og så har man skiftet papir. Det var vist det.